blive gravid med hinanden. Min søn er ikke morder. June. Du fatter ikke en skid. Hvad fanden skal jeg gøre? I laver jo fuld efterforskning bag min ryg. Hvorfor lukker du den sag? Skal du have med mig og kæft? The Osiris Academy of Enlightenment. Det är klart att jag önskar det bättre. Jag älskar henne. Det er fandme voldsomt at se nogen skyde sig selv. Har du brug for at tale? Jeg har brug for, at vi arbejder. Alberte var en del af alt det der. Rose, du kunne blive en af dem. Atu är vår spirituella ledare. Det der er med dig, Bak, som altid, det er, at du er dum. Godt gammeldags. Dum. Dum på bunderøvsmåden. Dum. Ret belastende med alt det gamle lort, Karl. Han var så bange. Rosa er derude. I blandt dem. Skal jeg være derfra?